Verden er fuld af fortællinger, store som små. Nogle fortællinger huskes gennem generationer, mens andre forsvinder i tidens tåger. I fortælleklubben på Frederiksberg mødes mennesker og udveksler historier fra deres liv. Fortælleklubben er en skattekiste af spændende historier, og i denne programserie får du mulighed for at læne dig tilbage og lytte med. Jeg boede i en femværelseslejlighed på Blejdemarsvej og på tredje sal, lige over for Frimurologen. Og det var altså et rigtig grimt sted for børn at være. Alt det, man så, alle de udrykninger, der var, når man boede sådan, det var barske løjer ind imellem. For tyskerne havde taget frimurbygningen til alle deres håndlanger, det vil sige alle de der danskere i tysk tjeneste, som Sommerkorps og Frikorps Danmark. Der var rigtig mange af dem, som hvor danskere meldte sig til tysk tjeneste, og så mange af dem blev sendt til Østfronten, men de skulle jo oplære sig, og der kunne man så se over på, hvordan de kørte ud nogle gange om aftenen og kom hjem igen, og havde været ude og hente folk rundt omkring i byen, og se, hvordan de sparkede dem ud af bilerne. Nu stod jeg tredje sal, så jeg kunne se nede i gården, hvor de kom ind med dem, hvor de så kom ind og sagde tak, ikke? Så det var ikke rigtig sjovt. Men på den anden side, så havde jeg jo hele Fælledparken som en legeplads. Og det var meget, når man er 7-8-9 år i de år. Og der holdt man jo mange gange til på de store lege. Der var en stor legeplads over ved Nørre Allé, og den havde selvfølgelig en legetante. Og det var jo herligt for børnene, og der var nogen, der så efter en. Og man gik jo i skole, men det var ikke så mange timer. Det var jo ikke mere end 2-3 timer, da man først gik i de små klasser. Så havde man jo hele dagen for sig selv. Jeg boede alene med min mor og min storesøster. Så der var mange timer til mig. Så det var rart, når der var en legetand derovre, hvis man havde været klodset og havde, var faldet og havde skravet næsen eller slået knæ i stykker. Så kunne man altid gå derind og få et plaster på og blive trøstet. Og så var der jo boldspil og spil. Soppesøen kunne man komme ud og bade og soppe i. Og alle mulige form. Bob spillede man meget af. Og selvfølgelig bordtennis, det gjorde man også. Men der var så mange aktiviteter derovre. Så det var der, man fik eftermiddagen til at gå. Nu var det sådan, at der var noget, der hed CB'er. Det var civilforsvaret, der havde. Det var unge mennesker, der blev kaldt ind til den her skole for at hjælpe politiet med at holde orden i hele byen med trafikopgaver, og netop også på grund, når der var sirenen havde lyttet, man skulle i kælderen og i beskyttelsesrummene, så skulle de skulle uddannes, alle de her mennesker, og det var så politiet, der stod sig for det, og det var jo folk fra alle mulige andre, altså unge mennesker. Så var det sjovt at se dem gøre eksercits derovre. Jeg var rent rundt der som en knægt, og jeg gjorde så abet sig efter dem og sige alle ret og tage højre og se lige ud og løb og gå. Så jeg kunne alle de der øvelser, alle de kommandoer, der var. Så var det sjovt, at sådan en knægt rendte der. Det grinede mandskab, jo. Det var jo røvtrist ellers alt sammen. Så det grinede meget, og så underofficeren synes, det var sjovt at have mig med. Og så gik sådan, så blev jeg så kaldt frem en gang imellem og skulle vise dem der. Og det satte så lidt stemningen i vejret. Så var der også en marketenter, der kom nede fra skolen. Den lå nede i Rosenvingens Allé i en gammel villa. Der lå CB-skolen. Og hver 14. dag, så kom der
jeg ved ikke, 100, 120, 140 mand, altså lignende, blev indkaldt til skole. De var der så i 14 dage. Og de trænede sig over i Fælledparken, og efterhånden så, så kom Max Henter nede fra skolen, og han havde kaffe og smørbrød og kage og øl og sodavand med. Og det kom han med sin trehjulede cykel, hvor det hele var på der, og havde varm kaffe med over til dem. Så når der var pauser der, så kunne de gå op og købe eller spise til at købe ting og sager, hvad han nu havde. Og når så senere skulle tilbage igen, så løb jeg og samlede flasker sammen og glas og krus og smed dem op. Så kunne man godt redde en 2 eller en 5 eventuelt. Sådan. Så det fik man lidt ud af. Det var jo en fed affære. Der var også nogle andre knægte, der forsøgte at komme ind. Det kunne de så ikke få lov til. Nu var jeg sådan i gang der. Og så synes jeg selv overbetjentene, der stod for skolen, at det var noget meget skægt med den knægt der. Så hver uge, så blev skolerne fotograferet. Der var to hold skoler, så en eller anden dag i løbet af ugen. Der blev de fotograferet på triangen på den store trappe, hvor posthuset lå, og der kunne de så blive stillet op. Og jeg stod op bagved og kiggede op og fik lov til at stå deroppe en gang. Så synes skolelederne, at jeg skulle ned foran. Så kom jeg ned foran og blev fotograferet. Og jeg var også med nede på skolen der og var med til undervisning. Jeg fik lov til at komme med, når vi skulle i gasrummet, det vil sige altså tåregas, og det skulle man så hvordan man skulle se sig der. Så. Og jeg var med på den værste, så det kom jeg til. Og så sagde jeg, vi må se, om vi kan få syet en uniform til dig. Så ville de sy sådan en lille uniform til mig. Og det synes de bare var sjovt. Og der blev også taget mål, og det skulle så sættes i gang. Jeg glædede mig til denne her uniform, jeg skulle have. Men så skete det af en af de der modbydelige tyske håndlanger. Jeg tror, det var Petersgruppen, den hed. Det var også den, der sprang Tivoli i luften. Så de havde så en dag, så var de havde det irriterede dem så meget der, at så sprang de skolen i luften. Og der stod man så, ikke? Og så var det jo også spændende at komme ned og se den, hvor sprængt i luften, og når man kom ned næste morgen, og så, jeg fik så lov til at komme ind sammen med underbefalingsmanden, når vi gik rundt, og så fandt vi heldigvis magtenterens slik. Det lå nede, helt nede i hjørnet i kælderen, hvor man var kravlet ind og havde flyttet nogle murbrokker. Så det var en rigtig god dag. Så fik vi slik den dag. Men det værste, det var jo så, at jeg fik ikke uniformen. Og det var jeg jo godt nok ked af. Så flyttede skolen væk, og så skulle jeg på ferie, kan jeg huske. På landet, som er så feriedreng, så blev jeg sendt ud. Man kunne jo ikke have børn rendende ind i byen, sådan en hel sommer jo. Så der kan man. Så det var sådan, hvad der skete der. Men man skulle jo ikke blive gode venner med tyskerne, så de ville jo meget gerne gå. Når vi var over i Fælledparken, ville de meget gerne komme og snakke med os og synge sange. Men ryggen til dem, det havde man fået det hjemmefra, at det skulle man gøre. Så tyske soldater, dem snakkede man slet ikke med overhovedet. Men når vi så gik på gladen, så kunne vi ikke lade være med at række tunge af dem i år, når de stod vagt der uden for Schalborg. Alt for frimologen, og så var der en af vores kammerater der, han var et par år ældre end mig. Der kom de syrten over gaden, og så hævde de fat i ham, og så slæbte de ham ind på, og så tænkte han, nu får han en ordentlig røvfuld der. Så, og det havde man jo hørt om, de havde jo ingen hæmning af de mennesker, de skulle jo bare vise deres magt. Så vi gik jo, og vi stod jo i opgangen overfor og lurede på dem. Så en time tid, så blev han smidt ud derovrefra, så havde de klippet ham pilskaldet. Og så han skulle gå hjem og fortælle alle ungerne der, det ville de altså ikke finde sig i. Og næste gang, så blev det meget værre, hvis de fik fat i nogen af os. Det var jo ikke sjovt. Hverdagen var jo heller ikke sjov nu. Jeg var jo alene med min mor og min søster, så hun arbejdede på Rigstelefonen. Og det var sådan et skiftehold, hun havde. Så,
Og jeg vidste altid, hvornår hun skulle komme hjem. Og det havde vi aftalt der, og så var man jo hjemme og havde sørget for det, der skulle gøres der. Og hvis hun så måske skulle arbejde længere eller noget, og ikke kunne få fat i det, så var det altså rigtig, rigtig modbydeligt at tænke på, hvad der nu skete. For dengang, der, når forældrene ikke kom hjem, så var man temmelig alene, ikke? Men tyskerne, nogle gange, så spærrede de jo en gade af, og så et stort stykke af en gade kom ind fra begge sider og spærrede den af, og så trak de nogle tilfældige mennesker ud. Og nogle blev altså skudt på det, eller også blev de bare slæbt afsted til afhøring eller et eller andet, der havde fundet mistag for dem. Og det var jo ikke rart at vide, at pludselig, hvis hun ikke er hjemme til tiden, så blev man godt nok ked af det. Jeg kan huske, jeg var alene hjemme en formiddag, hvor der også kom et luftalarm, var der. Jeg stod og vaskede op i køkkenet, jeg husker. Så kom der fly ind over Østerbro, og jeg for ind til vinduet ind i den stue, så jeg kunne se ud over. Så troede jeg, at de ville bombe, at det var Frimundlogen, de ville bombe. For jeg hørte, man kunne høre brag og alt muligt. De blev bombet alle steder. Og jeg så et fly hen over der, og så blev jeg bange. Så røg jeg ud af døren ned i kælderen der, så man kunne blive trøstet. Der var heldigvis nogle voksne dernede, så man kunne blive trøstet af. Det viste sig så, at det fly, jeg så havde set, det var faldet ned over i Fælledparken, ikke 500 meter fra. Det var lige over ved Østerallé, lige ved parken, hvor parken ligger. Og der var jo også fodboldbanen dengang, P3'ersbanen var det jo. Så var det jo spændende at komme over og se et fly, der var faldet ned derover. Det gjorde man så dagen efter, hvor man kunne komme, men man kunne ikke komme helt ind til det, for det var jo afspærret. Men det var sandelig ikke rart. Ja, de gik jo rundt og for at vise sig, og deres orkester gik gennem, især ude på Østerbro derfor, hvor de havde jo både kastellet, der var der mange i, og Gardehusarkasernen ude på Østerbro, det var jo også besat. Og derfor var der mange tyskere i hele det område derude, hvor de også var i Fælledparken. Men de tre, de lavede aldrig eksercit i Fælledparken. Det havde CB'erne næsten monopol på. Så det brød de sig ikke om at komme ud på de der åbne områder. De gjorde det inde på kasernen. Men de gik jo igennem med deres musik, og der havde vi så fået at vide, at når de kommer gående der, så må man godt stå der og høre, man skulle bare vende ryggen til. Så stillede vi os med ryggen til. Det havde vi fået at vide, og det gjorde vi så. Men der var også enormt mange spændende ting, især sådan et sted der, for alt var jo lukket, teater, og man kunne jo komme til Tivoli, men der var jo ikke nogen, der optrådte eller noget. Så der var masser af kunstnere og musikere, der ikke havde noget at lave. Og de gik jo så rundt på gaden og spillede og sang, og det måtte de jo gøre. Der var mange jonglører, og der var mange tryllekunstnere, og de stod bare på hjørnet af gaden, og så fik de altså 10 øre eller 5 øre, der blev givet til. Og det gik vi jo også rundt og så på. Så sådan havde børn det dengang. Der var det sådan, det her har været hen i sommeren. I sommeren 45. Der kørte man jo også rundt, man rendte rundt i byen alle steder og så, hvad der skete. Så pludselig en dag, så stod der en masse med kø ude for en grønhandlerbutik nede ved Lille Triangel, så var på Østerbrogade, og tænkte, hvad er det? De havde fået bananer, og der vi har vi jo ikke set, jeg har jo aldrig, jeg havde smagt en banan før krigen, og for det ved jeg, fordi vi havde konkurrencetræ i vores have ude i Søborg. Og der havde vi konkurrencetræer, og jeg elsker konkurrencer. Og så ser man min sanden pludselig en grønhandlerbutik, der solgte bananer. Og jeg havde altid lidt håndører på mig, så jeg stillede mig op i køen, så man kunne få 3 bananer.
Så jeg kan slet ikke huske, hvad de kostede. Det har ikke været ret meget der. Men pludselig så var det der, ikke? Og så styrte jeg hjem på den anden cykel, ikke? Så kørte jeg hjem, og så gik jeg hjem, og så gik jeg hjem og tog en anden trøje på og en hue på, og så styrte jeg afsted igen derover, og heldigvis var køen der nu. Så gik jeg ind i køen, og så fik jeg 3 bananer til. Så det var en rigtig, jeg skulle nok have flere penge, jeg havde nok ikke penge til flere. Så, men man kunne kun få 3. Og, men tredje gang, da jeg så kom derover, der var køen så altså væk, så var det sket. Det var bare helt tilfældigt. Der var kommet et enkelt skib i, har jeg hørt senere, et enkelt skib, der var kommet ind i 45. Rigtig bananer, altså banansalget, det kom faktisk første gang i 52, før der kom en bananskib igen. Så det her med en båd med bananer, det sang man jo også meget dengang. Og det var det med den der banan. Så der var glædet i lille hjem, der var banan til aftensmad, der var mor og min storesøster, der kom hjem. Det var bare en lille sjov ting oveni, at det skabte stor glæde. Jeg var sendt til Hjortespring, der boede jeg ude de sidste 3 måneder, og skulle gå i skole inde i København, ikke? Skolerne var jo lukket, og vi var i kælderrum alle mulige steder. Det var ikke meget skolegang, man fik. Men vi havde noget familie langt derude, som havde en lille frugtplantage ude ved, mellem Harskov By og Herlev. Og den hed Hjortespring, og så kom jeg derud meget af tiden, og mor ikke ville have mig ind i byen. Og så begyndte jeg også, og så ville de godt have mig i skole derude, de havde plads, der var i Hjortespringsskolen, der lå. Så jeg gik i skole, så skulle jeg ikke køre helt ind til Nørrebro for at gå i skole. Så det kan jeg huske. Og det var så under krigen, og det var der slutningen af krigen, helt i slutningen af krigen. Så jeg kan huske, de kom ind og vækkede mig om morgenen den 5. maj. Og dem, jeg boede hos, altså Tante Magda og onkel Olof hed det, ja, sådan var det. Så kan man jo sige, at nu var krigen forbi. Så det var, og så skulle man jo ud igen og ned og se, hvordan, og så kunne vi jo godt se, og helt derude, der var hvis jo folk også noget, der kørte de rundt og hentede folk i lastbiler og kørte dem ned til Harskov By eller ud ind til Herlev. Så det var så modsat tegn. Det var så danskerne, der blev kørt afsted af danskere, men danskere, der havde stikker og der havde gjort arbejde for tyskerne. Og det var sådan, skulle jeg jo ind til byen igen, og dagen efter, der var jeg så derinde i byen og rundt. Og kan jeg huske en dag, det var ikke ret længe efter. Det var også i maj måned måske, hvor jeg cyklede gerne ind og hentede mor ved aftentid. Når hun var færdig nogle gange, så vi kunne selvfølgelig tage hjem. Og så tænkte jeg, så jeg neonlys for første gang. Første gang, der så man lys på gaderne. Alt blev tændt. Og alle de gamle lyssignaler, de er altså reklamer. Lysreklamer, de var der endnu. Og om der var nogen farvereklamer, jeg ved ikke. Jeg tror hønen inde på Nørrebro ved Dronning Louises Bro. Eller hønen, der lægger æg deroppe og henter, der står og galer. Jeg tror, det var en af de første rigtige farvereklamer, jeg så. Og det lyste jo helt op det hele. Det var man jo ikke vant til. Alt var mørkt. Det var en spændende ting.